Jeg vil byde jer alle sammen rigtig hjertelig velkommen til det her fantastiske stykke, som vi nu lige skal se. Jeg vil først også byde velkommen til jeres skuespillere fra 0. A og 0. B. Det er Thomas Mehr, som er fra musikskolen. Og Helene, som I kender. Og Charlotte, som har været med i det her. Og Peter, som står der bagi. Og det, I kommer til at se nu, det er noget, vi er meget stolte af. Vi har i mange år samarbejdet med musikskolen, som har lavet noget omkring lyde og bogstaver i børnehaveklassen. Og det har altid været Thomas, der har været der. Og nu har han så sidste år udviklet noget meget spændende, som har medført, at vi startede sidste år med at lave et endelig fremvisning af de spændende ting, som Thomas har kunnet få lavet i børnehaveklassen sammen med børnehaveklasselederne. Så nu vil jeg give ordet til Thomas og håbe, I får en rigtig dejlig aften. Og jeg hedder Merete Elbo, til dem, der ikke kender mig. Og jeg er viskoleleder. Tak skal I have, alle sammen. Det har været en fornøjelse at undervise jeres børn. Mange tak for det. Så vil jeg gerne sige, at den her forestilling, det er mig, der har skrevet den. Men det, jeg har skrevet den ud fra, det er nogle bevægelser, som man kalder håndfonemer. Som er en beskrivelse eller en bevægelse, der følger med til konsonanternes lyde. Og vi er så heldige i dag, at vi har den mand til stede, som faktisk har opfundet håndfonemerne og den rækkefølge, man siger, vokalerne, vokaltrappen. Og han hedder Jørgen Nygaard Markussen, og han sidder herover. Og jeg synes, vi skal give ham en hånd, fordi det er altså ham, der har opfundet de her ting. Og jeg kan sige til jer, at det med håndfonemerne bliver brugt på rigtig mange skoler rundt omkring. Så det er et dejligt arbejde, du har lavet, Jørgen. Tak for det. Inden vi går i gang, så er det sådan, at jeg ved jo, at I rigtig gerne vil tage nogle billeder af jeres børn. Og I vil også gerne vinke til dem, og de vil sikkert også gerne vinke til jer. Så nu tager vi lige 2 minutters vinke- og fotograferingstid. Værsgo. Så er der vist gået 2 minutters vinketid, tror jeg. Og nu vil vi gå i gang med forestillingen, og den hedder Ordstrømmen. Historien om lydene, der blev til fine ord. En bogstavlydshistorie for og med 0. klasse. En gang for meget, meget længe siden. Det var før, at mennesker havde fine ord, de kunne bruge til at tale sammen med. Dengang der kunne man kun lave nogle lyde med munden, som ikke var ord. Dengang havde man heller ikke alle de ting, vi har i dag. Faktisk havde man ikke andet end det tøj, man havde på, og sin soveplads på det sted, man boede, sammen med sin familie, sine venner og sine bekendte. For når man ikke kunne tale sammen, så kunne man jo heller ikke lave ting og udvikle ting sammen.
Man kunne simpelthen ikke fortælle de andre, man boede sammen med, hvis man havde en god idé til at lave noget smart. For der fandtes jo ikke ord til at fortælle det, man tænkte. Derfor boede man og levede man bare sammen uden at tale, og uden at kunne fortælle de andre, hvordan man havde det, og hvad man gik rundt og tænkte på. I et dejligt område med flot natur, snodede der sig en stor bred å, den kan I godt se her, som hed Orstrømmen. Orstrømmen var så bred og dyb, at man ikke kunne komme over på den anden side af vandet. For folk kunne nemlig heller ikke svømme dengang, og de kunne heller ikke sejle. Der var måske nogen, der havde haft ideen til at prøve. Men da de ikke kunne forklare de andre, hvad de tænkte på, så havde de opgivet tanken igen. I Orstrømmen flød nogle underlige sammensætninger og tegn rundt. Og det er dem, I kan se her. Der var ingen, der vidste, hvorfor de flød rundt der, og hvad tegnene egentlig betød. På hver side af vandet boede der nogle meget forskellige folk, som var lidt bange for hinanden. De kunne se hinanden på hver side af bredden, men de kunne ikke høre hinanden. Og de havde heller aldrig været tæt på hinanden. På begge sider var der en masse børn. På den ene side af Orstrømmen boede vokalpigerne, som kun kunne sige lyde med åben mund. De elskede at synge deres lyde, når de gik rundt på bredden, fordi der var så dejligt at være, og de fik lyst til at synge hele tiden. De kunne dog kun 9 forskellige klare lyde. Halvdelen af vokalpigerne smilede, når de sang, og det lød sådan her. Og den anden halvdel af pigerne lavede kyssemund, når de sang deres lyde. Og det lød sådan her. Nogle gange stillede vokalpigerne sig op på nogle klipper, som fuldstændig lignede en medaljetrappe, bare med 5 trin i stedet for 3. Hvis vokalpigerne havde kunne sige, hvad de tænkte, så havde de nok kaldt klipperne for kvintklipperne. Når vokalpigerne stod på klipperne og sang ud over Orstrømmen, så lød det sådan her. På den anden side af Orstrømmen boede de seje konsonantdrenge. De elskede at lave fede rytmetog med deres konsonantlyde, og de lavede samtidig nogle seje rytmiske håndbevægelser til lydene. Man kunne høre dem, når de gik langs bredden og lavede rytmer. Nogle gange kunne konsonantdrengene rigtig godt lide at sige de lyde, der kom fra halsen. Og så lød deres rytmetog sådan her. Andre gange ville konsonantdrengene hellere sige deres lyde med den forreste del af tungen. Og så lyder det sådan her. Det kunne også godt lyde sådan her, når konsonantdrengene brugte den forreste del af tungen til at lave deres lyde til rytmetoget. Eller det kunne lyde sådan her. Nogle gange kunne konsonantdrengene allerbedst lide at sige deres lyde med den bageste del af tungen til deres rytmetog. Hør bare, hvordan det lød. Andre gange så kunne det også lyde sådan her. Indimellem kunne konsonantdrengene også godt lide at lave de lyde, de lavede med læberne. Og så lød deres rytmetog sådan her. Og andre gange så lød det sådan her.
Og nogle gange, så kunne det også godt lyde sådan her. Midt i ordstrømmen lå der en ø. Vokalpigerne havde opkaldt en ø, for det kunne de nemlig godt finde ud af at sige. Langs bredden på øen var der nogle store gamle træer, som altid stod og svarede i vinden. Hverken vokalpigerne eller konsonantdrengene havde nogensinde været over på øen, da de ikke kunne svømme eller sejle. Men der så så dejligt ud, for de kunne se, at der inde midt på øen, bag ved de store træer, lå en stor flot græsseng. Og her kunne vokalpigerne rigtig godt tænke sig at gå rundt og synge deres vokalsang. Og konsonantdrengene kunne også godt tænke sig at gå rundt og danse hiphop til deres fede konsonantrytmer. En nat, mens vokalpigerne og konsonantdrengene lå og sov. Der blev det frygteligt uvejr. Det regnede. Og på et tidspunkt i løbet af natten kom der et ordentligt regnskyl. Det sagde. Og det stormede fra alle sider. Og i løbet af natten kom der et ordentligt vindpust, det sagde. Og børnene var glade for at kunne krybe sammen i deres huler på hver side af ordstrømmen, for det lynede nemlig også, det sagde. Og i løbet af natten kom der et ordentligt lyn, det sagde. Og det bulrede, og det bragede. Og i løbet af natten kom der et ordentligt brag, lad os høre. Og de hylede i træerne, når vinden for alvor tog fat i trætoppene. Og det peb underlige i hulen, hvor de sov, det sagde. Og det sagde. Børnene faldt dog alligevel i søvn og sov trygt og godt til den næste morgen. Men i løbet af natten skete der mærkelige ting, som skulle ændre børnenes liv fuldstændig. Da vokalpigerne og konsonantdrengene vågnede næste morgen, havde stormen lagt sig, og det var blevet dejligt solskinsvejr. Da de kom ud af hulerne, blev de mødt af et mærkeligt syn. Stormen havde simpelthen væltet et træ på begge bredder af ordstrømmen, og de var faldet over vandet og var landet med trætoppen på hver sin bred af øen. Faktisk var det nu muligt for både vokalpigerne og konsonantdrengene at komme over på øen til den dejlige eng, som de alle sammen havde drømt om. Alle vokalpigerne samlede sig og gjorde sig klar til at klatre over stammen. Men hvad de ikke var klar over, var at konsonantdrengene på den anden side af ordstrømmen havde samme tanker og allerede var ved at klatre over på øen. Da konsonantdrengene var kommet ind på engen, så gemte de sig bag nogle buske, da de kunne se, at vokalpigerne på den anden bred også var ved at gøre sig klar til at klatre over. Og drengene, de tyssede på hinanden, mens de gik over. De sagde. Og pigerne, de syntes, det var så dejligt, så de sagde. Og de sagde. Da vokalpigerne alle sammen var kommet over stammen, gik de forsigtigt ind mod græsengen. Men da de kom derind, fik de et chok, for nu opdagede de, at konsonantdrengene sad bag nogle buske og kiggede på dem. Og pigerne blev forskrækket og sagde. Konsonantdrengene manede sig op og besluttede sig for at gå ind på engen til vokalpigerne og lave et af deres rytmetog. De sagde. Vokalpigerne blev helt forskrækket og løb nu om bag nogle andre buske, som stod på den anden side. Og de satte sig stille og kiggede fascinerende på konsonantdrengenes rytmetog. Lad os høre igen.
Da vokalpigerne havde siddet sådan et stykke tid, så besluttede de sig for at gå ind til konsonantdrengene og vise dem, hvad de kunne synge med deres vokallyde. Vokalpigerne samlede mod til sig og rejste sig og sang vokaltrappen, mens de gik hen mod konsonantdrengene. Da konsonantdrengene opdagede, at vokalpigerne kom syngende hen imod dem, blev de helt forskrækkede, og de stod bare og kiggede på vokalpigerne. Lad os høre igen. Da konsonantdrengene havde stået sådan et stykke tid og kiggede lidt nervøs og mistænksom på vokalpigerne, så begyndte de at lave deres rytmetog, samtidig med at pigerne sang deres vokaltrappe. Er I klar? Så ser vi. Nu stod vokalpigerne og konsonantdrengene på række over for hinanden og kiggede nysgerrigt på hinanden. Pludselig var der en af vokalpigerne, som fik en idé. Tænk, hvis hun også kunne sige nogle af konsonantdrengenes konsonantlyde, så kunne hun lave seje rytmer ligesom dem. Hun prøvede at sige L-lyden. Så hør det igen. En af konsonantdrengene havde fået samme idé om vokalpigernes vokallyde. Tænk, hvis han også kunne sige nogle af vokallydene, så kunne han synge ligesom vokalpigerne. Faktisk synes han, at det lød ret flot, når de sang deres sang med åben mund, og derfor prøvede han at sige en af lydene. Han sagde... Og vi vil høre det igen. Han var lidt nervøs og generet, men han synes også, det var ret sjovt, så han prøvede at sige det en gang til meget højt. En anden pige havde også fået lyst til at sige en lyd, og hun sagde den bløde D-lyd. Nu stillede de tre børn sig ind mellem de andre børn. Først pigen med L, dernæst drengen med Y, og til sidst pigen med det bløde D. Langsomt sagde de lydene efter hinanden i rækkefølge. Og nu prøvede de at sige det hurtigere. Til sidst så sagde de så hurtigt, at de stoppede med håndbevægelserne til lydene og lavede i stedet for én bevægelse, ligesom for at binde lydene sammen. Alle de andre børn stod bare målløst og lyttede. De var både helt overraskede og overvældede, for de havde aldrig nogensinde hørt noget lignende. Tænk, at man kunne sætte konsonanterne og vokalerne sammen. Det lød jo fantastisk. Og det var en helt speciel oplevelse for dem alle. De ville alle sammen prøve det, og de satte lydene sammen på forskellige måder, så det lød sjovt og spændende. Og tiden gik. Med tiden fik børnene lavet mange forskellige sammensætninger af lydene. Nogle sammensætninger lød ikke så godt eller vrøvlet, mens andre sammensætninger lød rigtig godt. Børnene fandt ud af, at hvis de brugte den samme sammensætning af lyde, når de tænkte på bestemte ting, og hvis de stillede sig op på en række og sagde deres lyde efter hinanden på samme måde hver gang, så kunne de bruge det til at fortælle hinanden, hvad de gik og tænkte på, og til at snakke sammen med. De kaldte det for sprog.
Vokalpigerne og konsonantdrengene blev så glade for hinanden og deres nye muligheder for at kunne snakke sammen, at de besluttede sig for at blive boende sammen på den dejlige eng, og her har de boet lige siden. De nye sammensætninger af lyde kaldte de for ord. Ord. Børnene besluttede sig også for at bruge deres lyde på de tegn, som de altid har haft på maverne, og de valgte at kalde tegnene for bogstaver. Børnene fandt også ud af, for det var nogle meget kloge børn, at hvis man skrev bogstaverne og ordene ned på noget, så kunne man sige dem højt, når man kiggede på dem. Børnene kaldte det for at læse. En gang fik de lavet denne sammensætning af flere ord. Lad os høre herfra. Og lad os høre det lange ord, det siger. Bogstavlydende. Lad os høre. For. Høre det samlet, hvordan det kan blive, hvis man gør det hurtigt. Så lyder det sådan her. Man skal huske bogstavlydene for at kunne læse ord rigtigt. Ja. Pigerne havde nu også fundet ud af, hvor sjovt det var at lave rytmetog, og alle børnene lavede nogle gange nogle lange nogen, når de skulle gå afsted samtidig. Er I klar? Så siger vi... Børnene blev efterhånden så gode til at lave nye ord og sætninger, at de besluttede sig for at udvide deres vokalsang til en vokaltrappesang og en sang om de syngende vokaler. Og nu lød det sådan her, når de stod på kvintklipperne. Yeah.
Børnene fik også lavet en fed konsonant-rap. Og så lyder det sådan her. Forstod børnene pludselig, hvad det var, der flød rundt i vandet i ordstrømmen. For det var jo bogstaver, der var sat sammen til fine ord. Børnene har siden dengang lavet mange gode nye ord og fyldt dem i den evige strøm i ordstrømmen. Og nu vil vi gerne synge afslutningssang for jer. Kan det nu virkelig passe? Ja, det kan det så. Vi kan tegne, styre og så det nemt at tyde. Hvordan det skal lyde, og høre hvad vi kan. L siger ø, L siger æ, L siger, og det siger læs. L siger ø, L siger æ. Yeah.
Og vi vil så gerne synge et lille ekstra nummer, det vil sige, at vi synger sidste vers en gang til. Er I klar til det? Godt. Er I klar? Så siger vi. Vi er 8. klasse, og vi har lært en masse, og bogstaverne lyder, så nu er vi klar til at komme videre til første klasse sider. Det bliver gode tider. Og det var 0. A og 0. B. Giv dem en stor hånd. Ja! Tak skal I have. Det har været dejligt at optræde for jer. Og nu skal I gå op og tage imod jeres børn og hylde dem.